Velkommen indenfor her hos Esbjerg Cylinderservice. Vi har valgt at prøve noget helt nyt noget. Vi vil prøve at lave lidt video til jer. I har nu en helt unik mulighed for at komme en tur med rundt i manegen. Følg med. Lad os gå ud og kigge på det. Vi har simpelthen sådan en gammel skønhed, en Volvo TD 120. Den skal bare have en fuld overhaling, så den vil vi gå i gang med at skille af. Så fik vi afmonteret turbo. Så kan den nemlig lige ryge ind i vores turboafdeling. Så kan de lige gøre noget ved den. Ja, den er god nok. Den er dårlig. Den er simpelthen fuldstændig slidt op i cylinder. Man kan lige se de gamle honespor i toppen. Og hernede der er der bare ikke mere tilbage. Så er der bare en ordentlig kant her, som stempelringen de har slidt.
Så blev motoren skilt ad. Blokken den er også klargjort. Der er lige lidt dele derude nu, der skal skilles ad og klargøres. Men nu er blokken i hvert fald klar til at blive bearbejdet. Vi kan lige kaste en hurtig blik på hovedlejer her. Altså, vi har set værre. Der er der ikke noget, der har været varm og brændt fuldstændig i stykker, men det er der ved at være godt slidt det hele. Krumtappen den ser også sådan rimelig fornuftig ud, sådan lige ved første øjekast, men det skal selvfølgelig lige måles efter. Det her det bliver en lille videoserie. Har I lyst til at følge med i det videre forløb, hvor vi skal bearbejde alle dele, og vi skal have samlet motoren, og vi skal have den startet op, så husk at følge med, så I ikke går glip af det. Vi ses, ikke okay det?